Hej, her er UFO Danmark med UFO Nyheder. Jeg hedder Astrid. Og jeg hedder Carsten. Et nyt globalt UFO-netværk har set dagens lys. ICER, som står for International Coalition for Extraterrestrial Research, er en non-profit organisation bestående af videnskabsfolk, akademikere og førende UFO- og UAP-forskere fra 27 lande på 5 kontinenter. Organisationens medlemmer er enige om at erkende, at vi ikke er alene i kosmos. Baseret på mere end 75 års forskning anerkender ICER, at UFO-UAP-fænomenet er virkeligt. Det handler med intelligens og er sandsynligvis af udenjordisk, skråstreg ikke menneskelig oprindelse. En af ICERs nationale repræsentanter er professor Lazar Filippov fra Bulgarien, som er en astrofysiker, der har ført tilsyn med uddannelsen af landets første astronauter. En anden er Eamon Ansbrough, en astronom med base i Irland, som sammen med Harvard-professor A.V. Loeb skal medvirke i en bog, der forventes at udkomme i slutningen af 2021. Både Filippov og Ansbrough mener, at det er på tide at gøre op med den stigmatisering, der har plaget UFO-fænomenet i årtier, og at det er tid til seriøse videnskabelige undersøgelser. Herudover er kendte researchere som Gary Heseltine fra UK og Don Schmidt fra USA med i organisationen. Organisationens lancering kommer i kølvandet på de senest verificerede begivenheder. En artikel i New York Times fra den 16. december 2017, som afslørede et hidtil hemmeligt UFO-UAP-forskningsprogram om fænomenet mellem 2007 og 2012 med et budget på $22 millioner. Offentliggørelse af de tre Pentagon-UFO-videoer, der viser fartøjer med ufattelig manøvredygtighed og intelligent adfærd. Og sidst men ikke mindst, at der i juni 2020 i den amerikanske flåde blev oprettet en særlig taskforce, der skal undersøge disse objekter, som dens piloter støder på med stigende hyppighed. Taskforcen skal aflevere en meget ventet rapport til den amerikanske kongres senest 25. juni 2021. Men nationale repræsentanter i 27 lande på 5 kontinenter mener ICER, at alle lande nu må forberede sig på bekræftelsen af, at jorden bliver besøgt af ikke-menneskelige intelligenser og foreslår, at der oprettes såkaldte bevidsthedsprogrammer, helt konkrete oplysningspakker til folket, til at håndtere de vidtrækkende aspekter af den forestående kontakt og de globale konsekvenser heraf. ICER sigter mod at få denne diskussion op på de højeste forvaltningsniveauer herunder FN. Og ICER holdt international pressekonference den 26. maj, og den europæiske pressekonference blev afholdt dagen efter den 27. maj. Så der er godt gang i UFO-markerne derude. Ja, det må man sige. Hvad har du på programmet, Carsten? Ja, men altså, jeg har jo også lidt, som du selv har nævnt, med hensyn til den der UFO-rapport, som der kommer, for det er sådan set den nyhed, som bliver omtalt allermest i medierne for tiden. Og det er jo en rapport, som skulle komme lige rundt om hjørnet, faktisk. Og med overskriften, en UFO over Stillehavet fik Pentagon til at tage en kontroversielt emne alvorligt, er TV2 sørme også kommet med på banen. Det er i bund og grund episoderne fra USS Nimitz fra 2004, som artiklen omhandler, og selvfølgelig frigivelsen af den kommende rapport, som Trump satte dato på om aftenen den 27. december 2020. Der fik flådens efterretningstjeneste, Forsvarsministeriet samt Forbundspolitiet FBI en frist på 180 dage til at udarbejde en rapport om de uidentificerede luftfænomener. Det bliver rigtig spændende at se, hvad den rapport kommer til at indeholde, og om der kommer noget reelt ud af den. I den forbindelse er der flere, der har skrevet lidt om det. Blandt andet BT, som den 22. maj skriver, UFO-feber raser i USA. Stor rapport på vej. Louis Elizondo er også blevet interviewet om den kommende UFO-rapport, og det stod Tucker Carlson for.
Og i det interview siger han, at US government is in possession of exotic material. I leave it at that. Oversat til dansk er det, at den amerikanske regering er i besiddelse af eksotisk materiale, og jeg lader det ligge ved det. Også den tidligere præsident Barack Obama er sørme også kommet på banen med en udtalelse i underholdningsshowet The Late Late Show with James Corden, hvor bandlederen Reggie Watts stiller ham spørgsmålet: What's with them aliens? Oversat til dansk: Hvad med de der aliens? Hvor han blandt andet udtaler og erkender, at der flyver teknologi rundt i vores luftrum, som vi ikke ved, hvad er. Så man må sige, der er lagt lidt i ovnen til det, og en form for disclosure på vej i hvert fald. Ja, man kan jo næsten sige, at politikerne, i hvert fald i USA, er ved at falde over hinanden for at komme ind på UFO-markedet. Og ligeledes er det med ex-senator Harry Reid. Det er New York Post, der skriver her den 30. april. Det går nok lige en halvanden måneds tid siden, men det gør ikke så meget. At Lockheed Martin har måske rester af UFO-vrag, udtaler ex-senator Harry Reid. Den tidligere senator Harry Reid fra Nevada, der engang var en vigtig leder i det demokratiske parti før sin pensionering, har hævdet, at leverandøren af forsvarsmateriel Lockheed Martin muligvis havde fragmenter af en nedstyrtet UFO i sin besiddelse. Reid, der er 81 år gammel, fortalte The New Yorker, at han aldrig havde set beviser på resterne, men at han var blevet afvist i sine bestræbelser på at få Pentagons godkendelse til at finde dem. Reid var i mange år senator fra Nevada, hvor militærbasen Area 51 ligger, som længe har været berygtet for at huse UFO'er og muligvis endda levende rumvæsener. Jeg havde i årtier hørt, at Lockheed havde nogle af disse rester, fortalte demokraten til The New Yorker. Og jeg forsøgte at få en, så vidt jeg husker, hemmelig godkendelse fra Pentagon til at få lov at undersøge dem. De ville de ikke give mig. Jeg ved ikke, hvad tallene var og hvilken slags klassifikation det var, men de ville ikke give mig en godkendelse. Reid blev interviewet som led i en New Yorker-historie om regeringens undersøgelse af UFO'er. Og der forventes en regeringsrapport i juni, som vil indeholde yderligere detaljer om, hvad den amerikanske regering ved om UFO'er. Og det må vi jo så se, om det holder stik. Der er også kommet en ny video, der rejser flere UFO-spørgsmål forud for Pentagons UFO-rapport. En lækket video, som viser en UFO flyvende rundt om en amerikansk krigsskib ud for San Diegos kyst. Og efter at det har cirkuleret rundt om det her krigsskib, så forsvinder det pludselig ved at dykke ned under vand. Og det stiller nye spørgsmål til, hvad det er, der flyver rundt i vores luftrum. The True Defender skriver: Flash, Pentagon confirms authenticity of UFO footage. Altså Pentagon erkender, at videoen er god nok. Og at efter at marinens personale filmede den video af UAP'en, skråstreget UFO'en, som viser karakteristika, som går ud over vores eksisterende forståelse af fysikkens regler, har Pentagon rapporteret, at videoen, som blev filmet ombord på USS Amaha, i 2019 er ved at blive undersøgt af The Unidentified Aerial Phenomenon Task Force, altså UAPTF. Så der er kommet en ny video, de har erkendt. Ja, det bliver nok ikke den sidste fra den side. Men vi vender lige blikket lidt tilbage hjemad her til Danmark, fordi nu er det jo ikke kun, hvad kan man sige, tabloidpressen, som synes, at UFO'er er eksotiske. Næ, nu kommer seriøse danske medier på banen, og gode gamle Tante Berlingske Tidende skriver så sent som den 3. juni overskriften: Om lidt kan rapport ændre verden, som vi kender den. Den handler om UFO'er. My gosh, udbryder jægerpiloten hørbart rystet på videoen. Og nu holder amerikanerne vejret og afventer, at Pentagon i de kommende uger vil frigive flere informationer, som kan ryste verden på ny. Mens vi formentlig må vente lidt endnu med svarene på de allerstørste spørgsmål, står én ting klart. Diskussionen om UFO'er synes forandret for bestandigt. Verden er begyndt at tage det seriøst.
Og her støder vi så på betalingsmuren, så resten af artiklen må I selv læse. Vi linker naturligvis til den. Ja. Ikke nok med, at, ikke nok med, at Berlingske har taget det her op, men en anden seriøs, et andet seriøst medie, Zetland, har den 22. maj skrevet en artikel, der er skrevet af Andreas Thorsen. Og der plukker jeg lidt i den, for den var meget lang. Det er på tide at tage snakken om UFO'er alvorligt, for den kan lære os noget nyt om os selv. Og det er jo en interessant vinkel. Den vildeste historie, som ikke særlig mange rigtig taler om, er lige nu den, at UFO'er ikke længere ser sig henvist til det mest konspiratoriske periferi af den offentlige samtale. Fænomenet er blevet, tør man næsten sige, normaliseret, accepteret. Måske er det at stramme den, måske er det ikke. Den amerikanske regering indrømmer i hvert fald fra højeste sted, at den holder øje med ting og sager, som den ikke kan forklare eksistensen af, og at den efterforsker disse ting og sager seriøst. Snart kan det blive endnu mere seriøst. Som en af sine sidste handlinger i Det Hvide Hus beordrede Donald Trump, at Pentagon skulle offentliggøre deres videoer, UFO-arkiver, som Pentagon jo så altså åbenbart har. Og det sker, som vi har sagt efterhånden mange gange, i juni måned. Vi ved ikke helt, hvornår. Og så fortsætter Andreas Thorsen, som jeg lidt friskt parafraseret læste det beskrevet et sted, føles det lige nu som i begyndelsen af science fiction filmen, hvor vi, menneskeheden, stadig fiser rundt og lever vores helt almindelige liv, mens begivenheder, der kan ændre alt for evigt i baggrunden, udspilles på fjernsyn med lyden slået fra. UFO'ernes tilstedeværelse rejser nogle spørgsmål. Det mest oplagte er det om, hvorvidt vi er alene i universet, og så bliver det jo nærmest ikke større. Men der findes også et mere håndgribeligt, der går på, hvad vi så gør, hvis det viser sig, at vi ikke er det. Uanset hvad det er, så er det værd at tage det her seriøst. Fordi seriøse mennesker tager det seriøst. Det er måske tid til at gå pragmatisk til emnet. En ting er, at der måske ikke kommer noget konkret ud af det, der bliver lagt på bordet i slutningen af juni måned med Pentagons rapport, men de her diskussioner er stadig meget valide og meget vigtige at have. For uanset hvad der kommer på bordet i juni, kan det godt være, at vi en dag står i den situation, at der lander et rumskib i Fælledparken. Og hvad fanden gør vi så? Ja. Og det er det, det er det, som vi skal tænke over. Ja, det er et godt spørgsmål. Ja. Det er et godt spørgsmål. Så det var så vidt, hvad den danske presse indtil videre, i hvert fald sådan, at de seriøse medier havde valgt at skrive om. Der kommer mere, helt sikkert. Ja, det tror jeg. Bliver åbent. Kina har også skrevet historie med deres første succesfulde Mars-landing. De skriver Ekstrabladet den 15. maj i år, og de skriver, at missionen skal undersøge Mars' overflade i 90 dage, og blandt andet søge efter tegn på liv. Og så er det jo, jeg tænker, med den kryptiske besked, vi fortalte om i sidste udgivelse fra den kinesiske Space Administration. Er der nogen sammenhæng her? Jeg vil efterlade det til det. Det er kryptisk igen. Så det er det. Du har lidt på noget kultursiden. Ja, jeg har fundet lidt her. Og det er bogen Trinity, The Best Kept Secret, som er skrevet i samarbejde mellem Jacques Vallée og Paula Harris. Det er jo to UFO-researcher, vi kender særdeles godt. Den er den fås på Amazon, og den er på 421 sider, så det er lidt af en sag. Amazon skriver om den. Der har siden 1945 været håndfaste beviser for, at uidentificerede flyvende fartøjer faktisk er blevet fundet i USA, ifølge en ny forskningsbog, Trinity, The Best Kept Secret, skrevet af de to erfarne analytikere af de globale mønstre bag UFO-fænomenet. Den italienske journalist Paula Harris og den franskfødte informationsvidenskabsmand Dr. Jacques Vallée er gået sammen om at afdække detaljerne om et nedstyrtningsprojekt i New Mexico i 1945, det vil sige 2 år før den velkendte hændelse i Roswell og den berømte observation af pilot Kenneth Arnold, også i 47. I løbet af flere undersøgelser på stedet rekonstruerede Harris og Vallée de historiske observationer fra 3 vidner, hvoraf 2 stadig er i live, som beskrev omstændighederne omkring styrtet og detaljerne omkring en hærenhed, der bjergede et næsten intakt flyvende fartøj og dets besætning
Ved at kombinere deres lange erfaring med feltforskning rundt om i verden, har forfatterne dokumenteret militærets trinvise indsats for at fjerne objektet, et avocadoformet fartøj på flere tons, fra den ejendom, hvor det styrtede ned under en storm. Overraskende nok indeholder litteraturen på området kun få forbigående omtaler af sagen, og kun et enkelt udenlandsk tv-dokumentarfilm har nævnt den. Men man har overset sammenhængen mellem det usædvanlige objekts styrt og eksplosionen af den første atombombe i White Sands, mindre end 30 km derfra. Harris og Valet antyder, at sammenhængen er betydningsfuld af fysiske, geografiske og biologiske årsager, helt bortset fra de indlysende strategiske implikationer. Vidnerne var i stand til at observere ikke blot selve nedstyrtningen af objektet på deres ejendom, men også hvert eneste skridt i den militære indsats for at løfte det op og fjerne det. Af frygt for gengældelse forblev de tavse i omkring 60 år, hvad de havde set og gjort i løbet af de 9 dage på stedet, mens bjergningen foregik. Når det, som vidnerne observerede, sættes i sammenhæng med historien om kemisk og fysisk analyse af bjergede UFO-rester, et område, hvor Harris og Valet længe har samarbejdet, så rejser det en række meget vigtige videnskabelige spørgsmål. Den ærede Paul Hallier, tidligere forsvarsminister i Canada, har udtalt følgende. Paula Harris og Jacques Valet har brugt mange kræfter på at udføre feltforskning på stedet. Det er nu på tide, at deres opdagelse bliver afsløret for verden. Christopher Mellon, tidligere visestatssekretær for forsvaret, kaldte dataene for ny grund til at tro, at vores regering skjuler fysiske beviser for fremmed teknologi. Læs bogen, og hvis du er overbevist, så slut dig til de millioner af andre amerikanere, der søger et ærligt svar. Og professor Paul Hynek tilføjede, at forskningen afslører en ny UFO-historie. Så der er nok at komme efter i den bog, lyder det til. Bogen er i skrivende stund vurderet af 59 læsere og får 4,5 ud af 5 stjerner. Og så slutter vi af med en lille kuriositet, som jeg faldt over, som jeg synes var meget fin at tage med her. Fordi det handler nemlig om fyldte UFO'er fra Coop Danmark. Så er UFO-bølgen altså også nået til køkkenbordet, hvor Coop bringer på nettet en opskrift på UFO'er med krydret fyld, lige til at tage med ud i det grønne på sommerens picnicture, eller måske en tur ud i det blå. Vi linker til opskriften. Bon appetit. Jo, tak. Det var, hvad vi havde at vælge, eller hvad vi valgte at bringe den her gang. Af de nyheder, der har været, det har været kun en lille bitte udpluk af, hvad der reelt set er, men det er det, som vi har valgt ud. Så jeg vil sige tak for denne gang, og husk nu, kig op.